Tag sengehesten ned. Placer lejringspuder, så der skabes tryghed og en behagelig vending. Vend sengehesten, så rullen er øverst, ved at bruge de to blå håndtag, og der kommer vendehøjde på. Modsatte sengehest kan forblive nede, så borgeren kan se, hvad der sker. Træk og vend borgeren ved at aktivere rullen. Aktiver rullen i et langt træk, til borgeren er omme på siden. Aktiver modsatte side, så borgeren kommer ind mod midten. Slæk lagnet lidt. Tag sengehesten væk ved at bruge de to sorte håndtag og placer en pude i ryggen, hvis der er behov for det, og sæt sengehesten op. Gå om på modsatte side for at se, om borgeren ligger godt. Ret eventuelt lejringspuder, skulder og ben. Sæt sengehesten op, inden borgeren forlades. Borgeren kan se ud gennem sengehesten. Turn 8. Lettere bliver det ikke.